Holder din politiker det, han lover dig? Det er det, vi undersøger i den her videoserie. I dag der er vi nået til mærkesag nummer 3, og det er den, jeg har glædet mig allermest til. Det er nemlig bevare Langå Station. Det var der ikke mange, der troede på kunne lade sig gøre, men bagved mig står beviset. Langå Station, den står endnu. Og ikke nok med det, den er blevet nyrenoveret, og det er endda uden Randers Kommune har haft en krone op i lommen. Og oven i det, der smider vi lige, at der også bliver lavet toiletter derinde, så folk de kan komme til at gå på toilet, når de skal for eksempel skifte tog, eller hvis de er på cykeltur i området, i stedet for at besøge i folks haver. Så mærkesag nummer 3. Bevar Langå Station. Det har jeg virkelig glædet mig til at sætte et kæmpe stor fed flueben ved den. Næste gang, der går vi til nummer 4. Det er sådan en sammenblanding af ikke, altså ud over mærkesagerne, alle mulige andre ting, jeg også har sagt i valgkampen, jeg gerne vil arbejde for. Så den tager vi næste gang. Jeg glæder mig til at se dig igen om cirka en uges tid her på kanalen. Vi ses.